Willkommen zu meinem Video, der ist gut, ein Video, meine Wiese, der her. Wow! Und warum ist das, wie es gehört mit dir her? Ab und zu Weekend. Und Winterferie? Ja, ingen helt uge. Er det ikke dejligt? Vi skal rigtig, rigtig hygge. Desværre kan vi ikke gøre, som vi plejer. Hvor vi går på Rostov og får feriebillet, der går ud og spiser McDonald's mad og sådan noget. Men vi kan hygge herhjemme, og vi kan finde på noget herhjemme. Mm-hmm. Og i dag skal vi hygge med påskeæg og kage. Og fredagsslik. Og der kommer X-faktor. Det er jo med at finde alle de gode ting, man kan hygge sig med. Mm-hmm. Ikke? Nå, Malafi er enormt trætte i dag, men så må jeg lige gå med deres klovnekage på værelset. Og jeg har også købt nogle læbepomader her i Netto i dag, fordi Sofia har så tørre læber. Så kan vi alle fire få en hver. Og en håndcreme, den koster en 10 af Netto. Jeg synes egentlig, den er meget god. Og så har jeg simpelthen købt masser af påske. Nu er det vinterferie. Påskeslik, påskeæg. Jeg tog nærmest alle forskellige slags, der lige var i Netto. Og så tænker jeg, at jeg har sådan nogle store krukker, og så kunne jeg fylde dem op. Små påske her, og sådan nogle æg her, og sådan nogle æg her. Så der er totalt påskehygge. Og herovre fandt jeg noget legetøj Netto, som alle af fire bare skal dele. Så der er nogle tusser her, nogle andre typer tusser, og jeg tror, det er glitterlim. Det fandt jeg også i Netto. Så det kan være, at Sofia vil tegne med det lidt senere. Men nu går jeg altså lige ind med deres klovnekager. Ikke? Nu går mor lige ind med deres klovnekager. Ikke også, lille Fluffy? Ja, yeah, du er så sød. Hej, Carla. Hej, Mila. Åh, I er søde hundebasser. Fluffy. De leger så godt sammen. Ja, sådan nogle dejlige hunde, ikke? Ja, det er I da. Ja, der er nogle dejlige hunde. Det er så dejligt, at pigerne er vinterferien nu, og vi bare kan hygge os. Og jeg skal altså lige sådan her, min hand fast i bunden, sådan. Og bare gå hygge os og se X-faktor. Jeg tror ikke, Sofia har smagt de her klovnekager før. Så jeg tror faktisk, hun er spændt på at smage dem. Nå, Sofia. Sidder du klar og venter på din kage? Yep. Hvad ser du? Ladybug. Åh, hvor hyggeligt. Sofia, hun elsker at komme hjem og bare lige slappe af på sit værelse. Mila, gå lige ned, ikke? Men Sofia, nu er jeg jo spændt på, om du kan lide denne her klovnekage. Jeg tror ikke, du har smagt den før. Du fik en bid af min engang. Jeg tror altid, du har valgt en krokantkage. Men Sofia, hun så min klovnekage sidst, og sagde, Sofia, næste gang, mor, vi skal have kage, så vil jeg gerne bære min klovnekage. Så du har ikke fået krokantkage i dag? Du skal da sådan tage en bid, mens vi lige optager dig, så skal du smage det brune creme i. Det er altså lækkert. Jeg har taget en snæse. Sådan en brune creme i, det smager simpelthen så lækkert. Kan du lide det? Okay, så skal du nok få fred, så går jeg lige til Malle med hendes kage. Det var dejligt at se, Sofia. Jeg blev så glad for den klovnekage. Fordi det er også min yndlingskage. Kajkage eller klovnekage. Nu skal Malle lige have sin. Det er altså også min yndlingskage. Så går vi ind og giver Malle hendes. Og jeg har også købt nye tulipaner i dag. Det gør jeg næsten altid, når det er fredag. Så er der pæne tulipaner, når det er weekend. Og Malle, sidder du her og hygger dig? Vil du have din klovnekage, eller vil du med mor i stuen og have nussefødder? Vil du have nussefødder? Fødder? Jeg kan ikke snakke i dag. Skal jeg tage kagen? Nej, jeg kommer. Okay. Så kom Malle lige ind i stuen. Ja, det er ikke sådan lige at fange det hunden. Og Malle, hun elsker faktisk, når vi sidder her i stuen sammen. Hvad er det, du bedst kan lide, Malle? Er det, når jeg nussefødder det? Så sidder jeg her nu som Malles fødder, så ser jeg måske noget fjernsyn, og Malle sidder på sin iPad. Og nyder sin kage. Og jeg er spændt på, om du også bliver din yndlingskage. Men så har du ikke fået nogen krokantkage i dag, Malle. Er det okay? Ja. Hvordan gik det i skolen i dag? Godt. Var det hyggeligt? Ja. Havde sådan noget afskedsnoget, eller?
Nu er det, I gik på vinterferie. Der var ikke noget specielt i dag? Nej. Nej. Mille, har du savnet Malle? Tror du, savner dig, Malle? Ja, du er også en god hund, ikke? Du er også en god hund. Det er du. Kommer nok alle de andre, Malle. Er også en god hundebasse. Ja, det er I alle sammen. Nå, Malle, nu skal du spise din kære hygge dig. Nu skal du også nusse din tær. Ja, nusse din tær. Nå, hvad så, Sofia? Hvad tegner du med dine nye tusser? Jeg prøver at tage en avocado. En avocado? Åh, hvordan er dine nye tusser? Rigtig er det sådan gode. Et tyk pensel eller tynd pensel, eller hvordan er det? Ja, de er rigtig gode, men der er bare den, jeg synes, er mega dårlig. Nå. Det er den her. Prøv at se, jeg prøver at bruge den her, men det virker ikke så godt. Nå. Hvordan er håndcreme, jeg har købt til dig, fordi du har så tørre hænder? Den faldt af, da jeg tog den. Ej, gjorde den? Ja, den faldt den dag ned på min seng. Ej, og det her farven kommer. Godt, du ikke sat den i stuen. Der er en unge, der ikke har drejet den ordentligt. Åh. Shit. Det er godt, der ikke skete noget, hva'? Ja. Må jeg lige se den hænder, fordi du har lidt eksem? Nej, jeg har ikke det. Nej, okay. Den kan ikke drejes. Nå. Ja, så holder jeg bare så. Nå, det var da mærkeligt, vi har lige købt det. Jeg tager i på den altså lige om lidt. Ja, gør det. Jeg synes i hvert fald, det er en flot avocado. Mm. Og Sofia har lige taget en lille lur, ikke Sofia? Ja. Det er derfor, det er et stykke tid, som vi lige har optaget. Og nu er far ved at lave aftensmad. Og Sofia har fået en håndkrem, for hun har fået lidt eksem på hænderne. Mm. Nå, jeg glæder mig til at se tegningen, når den er helt færdig. Okay, så kalder jeg os på dig. Okay. Nå, hvordan står det til herude i dag? Det bliver vist lidt en fredagsvlog fra os i dag. Ja, ja. Det går da godt. Jeg laver maden. Laks. Ja. Og hollandaise. Hollandaise-sauce her. Men pigerne er jo ikke så vilde med salat og laks. Nej, de får pomfritter og frikadeller. Åh, det er også lækkert. Ja, ja. Jeg glæder mig. Jeg elsker faktisk laks. Og så skal vi se X-Factor i dag. Ja, det bliver dejligt. Hvilken en af dommerne er din yndlingsdommer? Jeg synes, Blachman, han er da sjov, ikke? Jo. Men det synes jeg også, at Martin Jensen er. Ja, den nye der, ikke? Ja. Ja. Altså, man må sige meget, men han Martin Jensen, det er godt, at han er ung. Og sådan noget, men ja, han siger virkelig sin mening. Og så synes jeg, at de har en sjov pingpong, de to. Ja, det synes jeg også. Ja. Ja. Den kan jeg godt sige. Den kan jeg fest lide. Også mig. Ja. Jeg synes også, Blachman er normalt min favorit, men jeg vil sige ham, Martin Jensen, er det ikke sådan, han hedder? Han ligger nok nummer et, faktisk. Gør det? Ja, jeg kan godt lide ham. Jeg synes, han er meget positiv og ja, meget helt nede på jorden og griner meget og... Joker. Du ved, han er ikke bange for Blachman. Nogle gange kan nogen godt være lidt bange for Blachman, fordi han er lidt speciel, ikke? Jo, jo. Det synes jeg er. Og samtidig, selvom man er så ung som han er, ikke også, så kan jeg godt lide, at han siger sin mening. Ja. Så jeg glæder mig til at se med i aften. Hvordan er det? Bootcamp? Ja, det tror jeg. Er det, eller er vi ikke i gang med det? Jo, det er vi da. Jo, vi nåede, vi manglede hende, hvad hun hedder. Ja, Ola. Ja. Spændende. Ja. Hvordan står det til herinde, Sofia? Det er godt. Ej, er det den avocado? Ej, Sofia, det ligner jo totalt en avocado. Du sagde jo også, du ville tegne en avocado. Mm. Ej, så virkelig imponeret over dig. Det kan være ikke så godt lidt bagsen. Jo, ja. Ej, men prøv lige at se. Jeg kan ikke engang tegne en avocado. Hvordan har du kunne lave kernen inde i? Nå, man skal bare lave et hul, og så skal man... Er det pap? Det der, det er ikke pap, men altså det her, det er papir, og så... Ja. Det her, det er pap, og så er jeg tapet der på, og så er jeg tapet den her på. Så, men man skal ikke sætte oven på den her brune, man skal kun tape herude siden. Er det meningen, man skal trykke på den kerne? Ja, man kan trykke på den, når den er færdig. Mor, okay. Den er færdig. Okay. Ej, jeg synes virkelig, du er god, skal jeg. Ej, det var dem der, du fik også hold i går. Ja. Med alle de her små, okay, søde ting. Kan jeg trykke den? Ja. Prøv at se. Tænk du selv at lave sådan en avocado? Må jeg prøve den? Ja. Du skal bare trykke på den, så kan du vende den om, og så tager den tilbage. Åh ja. Du er altså virkelig kreativ. Jeg kan godt forstå, at alle fansen også skriver, at du er kreativ, Sofia. Og god til at tegne, fordi det er du altså. Så er det aftensmadstid, og vi har som sagt fået laks med pomfritter og salat og holidaysauce. Nej, hvad hedder det?
Hollandaise. Hollandaise sovs. Hollandaise. Ja. Jeg kan ikke se det. Og det her er min yndlingsfrikadeller. Er det? Eller skal jeg sige frikadunser? Ja, det kan du også sige. Men de er lækre, de små varme frikadeller. De var rigtig varme. Nu venter vi. Ej, har du fået hul i dine bukser? Jeg tror, jeg har det meget. Kæmpe hul, det må vi altså smidt ud. Sofia, du laver tit hul i dine bukser. Det må vi lige smidt ud. Ja. Nå, det er mors skyld, så er det mor lægger tøj frem om aftenen. Det har jeg altså ikke lige set. Det er jo kæmpe hul. Det er mega hul. Det må vi lige smidt ud. De der huller, de er sket i dag, og det også er blevet større. Ja. Ja, det er blevet større, og de her tre huller så jeg ikke i morges. Så jeg har købt sådan et par fritsovs. Ja, og det er det, jeg tror godt, jeg ved, hvorfor de her tre huller er kommet. Hvorfor er meget tit, gør jeg sådan her, hvor jeg løber, og så glider sådan her med klæne. Så det forklarer det også lidt ondt. Det forklarer dine huller i bukserne. Og det gør også lidt ondt. Ja, men så smider vi altså de bukser ud. Du skal selvfølgelig ikke rende rundt med huller i bukserne, vel? Nej. Men i dag gider vi ikke sidde op ved det høje bord. Vi plejer at sidde op ved det høje bord og spise. Vi er dogne i dag. Det er fredag i dag. Vi har vinterferie. Vi skal se X-Factor. Vi skal bare sidde foran fjerneren, spise og hygge os. Og vi venter på Malle som sædvanligt, men hun kommer nok lige om lidt. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Håber I får en dejlig fredag. Husk, i morgen spiller vi Among Us med jer over på gaming-kanalen. Wow, så hvis der er nogen af jer derude, der spiller Among Us, så skal I huske over at abonnere på gaming-kanalen. YouTube, Sanne Ville Family Gaming. Det er klokken 14, så alle er velkomne. Også bare, hvis man bare vil kigge på, for vi sender live. Spændende. Ja. Så det sker i morgen kl. 14. Og når vi når 50.000 abonnenter, går vi live her på Sanne Ville Family. Woo! Så er der præmie på højkant. Og så er der en surprise, som vi fortæller om senere. Ja, nej, det er der ikke. Tak fordi I så med. Og jeg er derude med Frank med scooter. Ej, det der var en joke. Ja, tak fordi I så med.